Slægtsforsker Peter Remontius præsenterede sin nye bog om mennesker, livet og husene i Augustenborg ved en reception på Augustiana. Bogen indeholder den hidtil mest omfattende beskrivelse af hertugbyen Augustenborg, og bogen er et resultat af mere end 2 års arbejde. DK Syd bringer her en lille reportage fra selve receptionen, en forsmag på en senere reportage, hvor DK Syd taler med forfatteren Peter Remontius. Den 23. juli åbnede hendes majestæt dronning Margrethe og hendes kongelige højhed prinsesse Benedikte den kongelige køkkenhave i Gråsten. I den sidste weekend i september blev der så åbnet for det store høstmarked, hvor publikum fik muligheden for at give sig i kast med at høste afgrøderne. DK Syd var med til åbningen, og i aftens udsendelse hører vi, hvordan de besøgende har taget imod adgangen til køkkenhaven. I sommeren 2022 starter årets udgave af Tour de France i Danmark, hvor interesserede i løbet af 3 etaper vil have mulighed for at fange et glimt af de forbipasserende cykelryttere. DK Syd og viser i aftens udsendelse nogle af de højdepunkter, der venter cykelstjernerne på ruten. Om efteråret kommer kronhjorten i brunst, og det går ikke stille for sig. I brunsttiden samler hver af de stærkeste hjorte sig en flok af hinder, som den enkelte hjort prøver at holde styr på, mens han samtidig skal holde andre hjorte på afstand. Vi har besøgt kronhjorten i Oksbøl en smuk efterårsaften for at nyde sceneriet og høre de kraftige brøl. I over 25 år har det tidligere formeri på Katrines Minde teglværk dannet ramme for kulturmånederne på Katrines Minde. I aftens udsendelse fortæller ophavsmanden til det hele, Jørn Lehmann Petersen, om teglværkets historie og hvilken rolle teglværkindustrien har spillet i Sønderjylland. Det er næppe gået nogens næse forbi, at det er blevet efterår, og derfor genkalder vi i aftens udsendelse sommerens koncerter på Padborg Friluftsscene. På trods af restriktioner, der begrænsede deltagerantallet, var gæsterne i højt humør og sang med på de velkendte sange. DK Syd bringer i aftens udsendelse uddrag fra et af de musikalske indslag med bandet Banditterne Light. Peter, du må have brugt tusindvis af timer. Og jeg tror, op i dit hoved, der har du ligget om natten og tænkt på små, finurlige detaljer om folk, der har boet i husene. Slægtsforsker Peter Remontius har skrevet den hidtil mest omfattende bog om livet, folk og bygninger i Augustenborg. Peter Remontius har arbejdet på bogen i mere end 2 år. Og endelig, den 30. september 2020, var der reception på Augustiana i Augustenborg, hvor bogen blev præsenteret for pressen og forventningsfulde borgere fra Augustenborg. Bogen indeholder desuden overraskende og spændende afsløringer fra en hidtil ukendt kongelig affære. Modstandskamp, kvindekamp, social ansvarlighed, den glemte byport og de oprindeligt 3 dæmninger. Alt sammen krydret med historiske billeder og sjove og overraskende anekdoter fra byen. Bogen henvender sig til alle, der interesserer sig for tiden omkring hertugdømmet og Augustenborgs særlige rolle. Det blev en travl dag for Peter Remontius, da der var mange, som benyttede lejligheden til at få bogen signeret med en personlig hilsen. I en senere reportage vil DK Syd tale med bogens forfatter, Peter Remontius, om nogle af byens huse og mange historier. Vi får lavet sådan nogle forkovringer af nogle af de både grøntsager og blomster op fra køkkenhaven, som folk faktisk har købt som sådan en slags souvenir fra den kongelige køkkenhave. Den 23. juli åbnede hendes kongelige højhed, dronning Margrethe og prinsesse Benedikte, den kongelige køkkenhave i Gråsten. Jeg er i væksthuset, hvor min funktion det er at varetage den linje, vi har med læringsforløb i produktion og udvikling og butikken. Så vi producerer produkter op i væksthuset, som vi så kan sælge i butikken, og som har på en eller anden måde en sammenhæng med hele temaet hernede med køkkenhaven. Så det er for eksempel, at vi fletter pil, og vi laver dekorationer, og vi syer nogle ting, som vi kan få ind i butikken her, så det hænger sammen. De personer, der er hen i caféen, er det nogen af dem, der har tilknytning til Sønderborg Kommune?
af det sociale beskyttelsesarrangement? Altså, vi har ansat tre faste personaler i caféen, men nogle af medarbejderne op fra væksthuset er så inde og hjælpe supplerende det, de kan. Ja. Og det gælder også i butikken, hvor de er inddraget i alle dele med at fylde op og gøre rent, og også stå i butikken og så hjælpe med salget. Jamen, jeg har jo det læringsforløb, der hedder gartneri, så jeg har cirka 10 medarbejdere, som er her i et læringsforløb, og vi har et samarbejde med gartneren, og så er det os, der holder haven. Hvordan kan man så sige, er det gået i den periode siden åbningen? Jamen, det er gået godt. Det har jo været noget nyt. Vi har været her i, jeg tror det er cirka 4 år, hvor vi har kørt ud fra Augustenborg og hernede 3 gange om ugen. Og så til nu, hvor det er åbent for offentligheden, og vi bor hernede, det er gået rigtig fint. Det er jo noget nyt for os, at der pludselig er publikum og turister, der kommer her. Men det er gået godt. Det har været spændende. Er der nogle specielle ting, du vil fremhæve, hvad I ligesom har, hvad skal man sige, synes var godt? Det, der er nyt ved det her, det er jo, at der kommer mennesker og stiller spørgsmål til det arbejde, vi laver, og de planter, vi har med at gøre, hvor der er rigtig mange, der er gode til at fortælle om driften af haven og udviklingen af grøntsagerne. Så medarbejderne har fået en funktion også, hvor de ligesom vejleder gæsterne i haven. Den havde vi ikke før. Der var vi kun os selv hernede. Det vil sige, at de er blevet mere trygge med andre mennesker omkring sig i forhold til deres tidligere situation. De har jo skulle vende sig til, at der pludselig kommer rigtig mange folk, og de kigger på, hvad vi laver, og de stiller de her spørgsmål. Og det er de fleste blevet rigtig trygge og glade ved. Så må de også føle en vis stolthed og ansvar. Stolthed og en selvsikkerhed, så det skaber noget udvikling, at det er på den her måde. Og måske tager jeg også lidt fuglehus med, Birgit. De her ting, det er nogle af de produkter, vi har lavet op i produktion- og udviklingslinjen, hvor vi har et lille hold, der fletter pil. Og så er der nogle andre, som laver blomsterdekorationer, og det kan vi jo så sætte sammen på den her måde. Alle er med i processen og er med til at finde ud af, hvad er det, der sælger, og hvad sælger ikke. Og så laver vi ligesom det, vi kan mærke, der bliver efterspurgt. Og så har vi nogle gange en lærer udefra, der kommer og hjælper, hvor vi laver sådan nogle større projekter, som nogle fuglehuse her, som også er super relevante hernede i vores naturprojekt her, og rigtig fine. Hvordan er det gået med dem? Hvordan synes de, det er gået altså her at være med i det eksperiment her? Vi har jo forberedt os på det løbende over de sidste år, hvor vi har været hernede og holdt markedet og det. Og vi har jo også vores gartnerhold har været hernede 3 gange i ugen de sidste år. Så vi synes egentlig, det er sådan løbende af glæde, sådan har vi. Ja. Og det er gået rigtig, rigtig fint, synes jeg. Vi er faldet godt til hurtigt hernede og har fået et rigtig fint samarbejde. Og borgerne er også faldet hurtigt til her. Hvad synes gartnerne om det samarbejde? Jeg tror, at gartnerne sætter stor pris på den hjælp, vi kan bidrage med herude. Vi har jo nogle faste opgaver herude. Vi hjælper med at slå græs og luge nogle bestemte bede og felter her. Så det er en god hjælp for dem. Så de får noget af det, og vi får noget af det. Så det er win-win. Og den der kemi, og så kan vi nok smalltalk og sådan noget. Det kører vel også godt? Jo, nu har vi jo kun været her i 8 uger, eller hvad det bliver, en par måneder. Ja. Så det tager selvfølgelig lidt tid for, at vi lærer hinanden godt at kende, men indtil videre er det gået rigtig, rigtig godt. Hvad skal der ske fra nu af, hvor I lukker ned, og så til foråret, hvor I lukker op igen? Er der nogle aktiviteter her i væksthuset, eller ude i haven og sådan noget, eller lukkes det også ned? Planen er, at det lukker ned fra i dag. Så skal haven jo gøres klar til efterår og vinter. Og for mit vedkommende op i produktion og udvikling, der har vi jo så fået lidt, så får vi lidt ro på igen og kan nå at få produceret lidt, så der er
både til vores julemarked, at vi får lavet nogle varer dertil. Og så igen, så er vi klar til åbning næste år og få butikken fyldt godt op igen med varer. Mm. Du nævnte, at I laver en kurve blandt andet. Ja. Er der andre ting, I har fremdyrket eller lavet? Jamen, vi fletter pile deroppe, og vi syer for eksempel varmepuder og tasker og forskellige ting. Og vi har nogen, der strikker ponchoer og hækler små dyr og sådan noget, som faktisk sælger rigtig godt inde i butikken. Og så har vi også et træværksted, hvor vi for eksempel laver uger ud af noget træ, som er fældet om i Slotshaven, sådan noget, som man så også kan finde ind i butikken. Ja, hvad laver vi mere? Vi laver forskellige ting, vi finder relevante og udvikler hele tiden. Ja. Det så er det mange, vi synes, vi nu kan. Men jeg synes, at det lyder ret så spændende, hvordan I kreativt kan udvikle forskellige produkter hernede. Så vil jeg lige spørge dig, har du oplysning om, hvor mange har der været siden åbningen? Mellem 20 og 25.000 besøgende de her to måneder. Så det har været rigtig godt besøgt. Er de kommet i bestemte perioder, altså er det specielt weekender eller? Jamen, det har faktisk været overraskende mange hver eneste dag, vi har haft åbent, og uanset om det har regnet eller hvad, så har køkkenhaven bare været fyldt med paraplyer. Det har ikke holdt folk væk, så det har været godt besøgt. Der var en i går, der sagde, at det var magisk. Beundrer grøntsagerne, fordi det gror ret godt, og det kan de godt lide. Og så er de glade for, at de får lov at komme herind. Haven har jo ligget her altid, og den har været lukket for offentligheden. Og min fornemmelse er, at de er rigtig glade for at komme ind og se det. Og de er solgt rigtig fint. Det er sådan lidt en sjov ting herfra. Så er der jo dekorationer og sådan noget. Så køber vi lidt brugskunst til at ligesom fylde op med, men ellers skulle det jo gerne være vores egen ting, der er i fokus. De blade, du har der, ja. Hvad er der sket med dem? Jamen, det her er sådan en hosta-blad, som vi får forkovret op ved en professionel forkover. Altså elektrolyse eller sådan noget? Lige præcis, ja. Ja. Det ser da godt ud. Ja, det er ret sjovt. Og det kan du bruge i en dekoration eller på et fad eller hvad du vil. Og her har vi jo forkovret bønner og sådan noget. Hestebønner. Der er en hestebønne et eller andet sted, ja. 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 Så har vi sådan nogle plantepinde, som vi faktisk også laver i væksthuset. Hvor det kan man lave, få lavet på bestilling, så kan man bestille. Savoykål, gul immerbær. Det er meget smart. Ja, ja. Pastinak. Pastinak, ja. Så vi kan faktisk lave det på bestilling, hvad folk ønsker, og i forskellige størrelser. Nej, hvor smart. Ja. Så dem sælger vi også faktisk fint af. Ja. Ja, og forskellige dekorationer, som vi laver og sælger hernede. Og bruger de ting, vi ligesom kan finde. Så har I også noget produkter derovre. Ja. Vi har er det så egen avl, eller? Vi har jo også en køkkenlinje. Ja. Hvor der bliver produceret forskellige ting, og der skal vi jo på sigt tilpasse os lidt, så vi kan bruge det, der nu er her. Æblegelé har vi lavet i flere år, og det sælger rigtig godt. Og så har vi faktisk en lille bigård deroppe, hvor vi også laver honning. Men det er for længst udsolgt. Ja, det tror jeg da gerne. Ja. Ja. Og så skal I jo have lidt mere biodiversitet. Så I skal have et område, hvor der er blomster til. Jamen, det til er der jo rigeligt af, og der er også Slotsparken, og der er skov, og der mangler ikke noget til bierne her. De har optimale forhold her. De har det virkelig godt. Ja. Ja. Men jeg kan da høre, at I er godt i gang med at udvikle flere produkter. Ja, ja. Det er vi også. Og nu skal vi jo lige få tilpasset, så det passer ind, så vi får brugt nogle af de afgrøder, der er her, på en god måde. Har I sådan aftalt nu, hvor I stopper sæsonen? Har I sådan en aftale med nogen, der kan aftage nogle af jeres produkter, som kan sælge ind i byen eller noget? Men det kommer an på, hvad der er tilbage her jo. Vi ved jo ikke, hvor meget der står tilbage efter i dag. Nej. Jeg tror ikke, der er nogen konkret aftale. Men ellers synes jeg, at de har været gode til at finde nogen, der kan bruge det. For eksempel plejecenter og sådan noget. Det er jo lige det, jeg tænkte på. Ja. Ja. Plejecenter og nogle af værestederne i Sønderborg Kommune har taget imod nogle af de afgrøder. De burde kunne aftage en del produkter. Mm. Ja. De har også nogle dejlige rødbeder, kunne jeg se. Ja. Og sådan kæmpe store porer. Ja, der er rigtig mange store porer, ja. Ja.
Vi finder nok nogen. Og majser i skur også. Ja. Ja. Og det er interessant at besøge haven og se alle de varianter, I har. Det er godt. Det bliver garanteret mere næste år. Ja, vi må se. Der er jo planlagt for flere år frem, hvad der skal være i køkkenet her. Så jeg tror jeg allerede står fast, hvad der kommer næste år. Søndag den 27. september blev der lukket ned for denne sæson om eftermiddagen. Men til jul bliver der åbnet for et julemarked. Det er kæmpe meget større. Heldigvis har vi erfaringer på Stor Damerund. Men på Stor Damerund lukker vi bund og grund kun af løbende, som vi kom med 16 flyvende politi, plus vi har Race Marks for. Det vil sige, at hvis du kommer i bil mod på Snorfeldt, så risikerer du at holde stille 5 minutter. Og vi har vinket helt ind til siden helst. Og så kører vi forbi. Her der lukker vi fuldt af i 3 timer før. Også fordi ruten bliver brugt både til presse og til andet kørsel, men fremfor alt fordi karavanen kommer også. Jeg kan i grund og grund med ruterne arbejde kun positivt, fordi kommunerne er så velvillige. Startbyerne og Sønderborg Oplysby, og alt det vi har vist franskmændene har vi fået lov at gennemføre. Og den by, man, ruten i Sønderborg har jeg faktisk ikke været ind over, fra vi kører ned forbi Dybermølle. Det man har lagt frem til franskmændene, og det der er, de har faktisk sagt ja til det hele. Det er fantastisk indløb til Sønderborg, men også at man sådan kører bag om byen, og så får et stort flot op. Så udfordringer er der ikke. Det vi går og laver nu er jo ikke atomfysik, det er bare sådan hårdt arbejde. Stille og roligt, så begynder der en lidt god fornemmelse inde i maven, at man begynder så at glæde sig endnu mere. Det er september, og krondyrene er i brunst, og det går ikke stille for sig. At kronhjorten kommer i brunst, betyder, at hjorte og hænder bliver parate til at parre sig og få kalve. På det tidspunkt har både hjorte og hænder spist hele sommeren, og de er sunde og stærke. Det får især hjortene, altså hannerne, brug for. For hver hjort gælder det om at tiltrække så mange hænder som muligt, så han kan blive stamfar til flest mulige kalve. De hænder, som samler sig en flok af hænder, kalder man for pladshjorte. En pladshjort skal holde styr på rigtig meget. Først og fremmest skal han holde styr på sin flok af hænder. Og hver gang en hen i flokken kommer i brunst, skal han skynde sig at parre sig med hende. Det kan være hårdt nok. Men rundt omkring hans harem lusker hele tiden andre hjorte, der vil gøre alt for at få lov at bortføre nogen af hænderne, eller bare hurtigt parre sig med dem. De skal jages væk, og det gør pladshjorten ved at puste sig op, vise sig frem, brøle, skrabe i jorden med forben og gevir, løbe efter rivalerne, og som sidste mulighed udkæmpe drabelige gevirkampe med enhver, der nærmer sig hans hænder. De største bestande af krondyr lever i Midt- og Vestjylland. Krondyrene er vores største hjort. En voksen hjort, altså en han, er 1,5 meter i skulderhøjde og vejer 150 kilo. Man kan tabe helt op til 50 kilo i løbet af den lille måneds tid, som brunsten varer. It's easier to believe in
Kronhjorten er et flokdyr. Krondyr lever i kønsopdelte flokke, kaldet rudler. Rudlerne kan være helt op på 100 dyr. Hænderne, altså hunderne, går i flok sammen med kalvene og de unge dyr. De har en førerhind. Det er en gammel, klog hind, som kender de gode græssteder og ved, hvor flokken kan skjule sig. Det er også førerhinden, der bestemmer, hvornår en fare er så stor, at flokken skal flygte. Hjortene, det vil sige hannerne, lever i mindre flokke. I deres flok er der ingen leder. Det vil sige, at hannerne følger ikke efter en bestemt hjort, hvis de bliver skræmt, men der er rangorden. De største og stærkeste hanner får lov til at æde de bedste steder. De unge hjorte, der lige er kommet til flokken fra deres mor, er nederst i hierarkiet. I hjortenes flok er der hele tiden kamp om, hvem der er højst i rangordnen. Hjortene truer hinanden med gevier og tænder. Some comfort i maskinerne jo tilbage i tiden. Men nu har vi så indrettet det til en udstillingshal. Og når vi så har kulturmåneden, så tager vi de her montre. Og her ligger jo den sten fra den kinesiske mur, som vi fik foræret på et tidspunkt, og den kom i en stor sættervogn. En helt nyvasket sættervogn. Og det eneste, der var inde bag i den, det var en palle, og på den her palle, der lå den der sten fra den kinesiske mur. Og det er sådan et klenodiet hernede. Men når vi så skal have vores kulturmåned, så tager vi den her monitor, og også de udstillingsgenstande, der står her, og også de monitor her med de gamle teglværker. Og her er jo først en af de allerførste teglværker, hvor man brænder i på selve byggepladsen nærmest, og så bygger man en mur op omkring, og så har man murstenene indeni, og så har man de der huller ovenpå, hvor man så fyrer ned, og når man så har brændt det hele, så brækker man muren rundt om ned, og så tager man murstenene ud. Det var de første primitive teglværker, og det var ret arbejdskraftkrævende og ressourcekrævende og brænde mursten på den måde. Men dengang kendte man jo ikke rigtigt til andre metoder. Og det er sådan nogle frivillige, der har lavet de her modeller, og det er jo faktisk rigtig stolte af. Det næste, det her, det er så en model faktisk af Katrins Minde, teglværk med en ringovn. Og i stedet for at bygge en mur op omkring de sten, der skal brændes, så har man en ovn, der går i ring. Og så inde i de der porter der, der stabler man så murstenene op, og så starter man i foråret ilden op, og så brænder man den første stak sten, der er der, og så samtidig så sætter man næste stak sten ind, sådan så man kan trække ilden den her vej rundt. Og så op oven på ovnen, der har man så huller ned, hvor man kan strysse kul ned over murstenene, som så bliver brændt på den måde. Den kaldes en ringeovn. Og det var en revolution i forhold til den gamle kendte teknik, da det her det blev introduceret. For så kunne man lige pludselig brænde væsentligt flere mursten for væsentligt mindre udgifter til både brændsel og til arbejdskraft. Men stadigvæk var det ret arbejdskraftkrævende. Når man så har brændt murstenene, så skulle de så udskibes ud til Flensborg Fjord. Og da Flensborg Fjord er ret lavvandet herinde, så må man lave nogle lange udskibningsbroer, hvor man så på nogle små jernbanevogne skubbede stenen ud. Det er jo typisk kvinderarbejde. Og så læser man dem ned i skibene. Og de skibene resulterede jo, at vi havde dengang i især i Jernsund
en meget stor omfang af småskib, som sejlede dels mursten væk og dels brændsel til teglværkerne. Så det var en givtig forretning dengang for rigtig mange og rigtig mange arbejdspladser også. Men også samtidig farlige arbejdspladser, fordi det hentede jo, at noget det brød sammen, og så styrte man i vandet, og mange de druknede også ved det, så det var ret barsk arbejde. Og samtidig havde man så, som man kan se derovre bagved, nogle åleruser og lidt fiskeri hernede til at supplere til føden og til indtægterne. Så det har været hårdt arbejde dengang. Og det sidste, så kom til jo, det var så tunnelovnen. Og der har man så lavet det sådan, så man brænder midt i ovnen. Og så skubber man stenene ind fra en side af, sådan så de langsomt bliver varmet op og tørret ud. Og så kommer de hen til selve brændingen. Og så bliver de skubbet ud i den anden ende. Og så bliver de så sorteret og lagt over på paller. Og blandet, så læser de er blandet og mixet i forhold til de forskellige brændinger, så man får et ensartet spil i det færdige murresultat, og så murerne ikke skal stå ud på stilladset og blande stingene for at sikre, at man ikke får mørke sting et sted og lys sting et andet sted, men at det hele det er mixet. Fordi det er jo et naturprodukt, og det brændes lidt forskelligt, og især hvis man brænder med kul, så kan man godt risikere, at det er meget forskel på farvenuance i stenen, og så skal det jo være blandet for, at det ikke lige pludselig træder frem. Men tunnelovnene var jo en revolution også, fordi nu kunne man brænde endnu flere mursten med endnu flere mennesker. Og sidenhen er teknologien jo så også udviklet med robotteknologi, som så pakker stenen og sætter stenen op på bånd og sådan noget også. Men stadigvæk er det jo en stor industri i omkring Egernsund, hvor vi har en Sundtegl og hvor vi har Petersen-tegl, som de mest kendte, som laver nogle ganske fortrinlige mursten. Og i modsætning plejer jeg jo at sige til cement, som ældes med tiden, der yndes mursten med tiden. De bliver jo flottere og flottere, synes jeg, og de holder jo stort set evigt, så det er ganske godt materiale. Men når vi så skal have kulturmåneder, så bliver de her montre også forsigtigt pillet ned, og så sat ud rundt omkring ringovnen. Og så kan de gæster, der kommer for at se teglværket på det tidspunkt, så kan de gå ud i ringovnen og så se det samme. Så det er ikke stillet op så flot, som det er stillet op herinde, men det er stadigvæk tilgængeligt. Og så har vi så taget 420 stole op herinde, og hernede for enden, der laver vi så en scene, og så det der lys vindue deroppe, det dækker vi til, så det bliver helt sort. Og så kan kunstnerne optræde hernede. Og så har vi det koncept, at vi serverer ikke øl og drikkevarer under arrangementet. Så folk er fuldstændig ædru. Det er ikke som ved en anden byfest eller ved en festival, hvor mange de godt kan være beruset og småsnak. Her er det intens lyttende publikum. Og det oplevede vi især, da vi havde Rocknalle hernede for nogle år siden. Og ham havde så hørt mange andre steder, og vidste, at han var en stor kunstner. Men der var mange, der sagde, at Rocknalle, så er vi godt nok ved at være langt ude. Men det viser så, da han kom, og han opdagede, at det var publikum, som var fuldstændig ædru, som var kommet for at lytte, så gav ham og hans band, de gav sig fuldstændig, og de havde et fantastisk samspil. Så som en sagde bagefter, det var så publikum, de dansede på vejen ud. Og det var jo et stort cadeau til Rocknalle og til hans band, at de formåede at lave så flotte samspil. Og det var fordi, at det var stedet her, og at det var den stemning, der var herinde. Og det ene folk får, det er en kaffepunch og en fedtermad i pausen, og det er med i billetprisen. Og billetprisen, den har ligget omkring 150 kroner for sådan et arrangement. Det er godt, den bliver lidt dyrere nu, det skal jeg ikke helt afgøre endnu. Men den ligger i det lag der, så man får, synes jeg selv, noget for pengene. Og det var så dejligt at opleve også Rocknalle og hans samlever, hans kones opfattelse af det bagefter. For hun sagde, at det er meget sjældent, vi oplever noget så stort som det her. For folk er jo fuldstændig ædru, og de lytter jo til det. Og det kunne vi høre på musikerne, især på Rocknalle også. Så det var en stor aften, det. Og det har talt med ham om flere gange senere, og møder ham nogle gange. Jo. Herover har vi så nogle andre udstillinger. De ting bliver stående her. Og det her, det er nede fra Randbjerg Teglværk, som på et tidspunkt var Nordeuropas største og mest moderne teglværk. Men ejerpar på Randbjerg Teglværk var desværre barnløse. Så der var ingen arvinge til at tage over. Og på netop det tidspunkt der,
da de skulle til at gå på pension eller ikke ville længere. Der havde man en stor krise i byggeriet, og der var der ikke brug for tegl. Og så skulle man enten lukke et stort teglværk, og så var markedet sådan set på plads igen, eller man skulle lukke mange små teglværker. Man valgte så at lukke det store teglværk, Randbjerg Teglværk, fordi så havde man løst problemet med kun én. Men det, der havde den negative effekt, det var, at Randbjerg Teglværk var et moderne drevet og moderne udstyret teglværk. Så man lukkede faktisk det teglværk, der var stærkest i konkurrencen med andre teglværker i landet og også i Tyskland. Til fordel for mange små familiedrevne teglværker, som ikke var nær så godt moderniseret og nær så godt udstyret med moderne maskineri. Så teglværksbranchen fik efterfølgende et dyk. Så se strategisk var det en forkert beslutning, men set ud fra de familier, der var ramt af at skulle lukke, der var det måske en god beslutning. Og her har vi så en hel masse mursten udstillet fra de forskellige teglværker, der har været i og omkring Broager i Jernsund. Og der har man jo forvandet dengang, og så lavet nogle mursten, hvor man så trykker teglværkets navn i. Og her kan I se, her er Grønland. Vi har jo tre teglværker i Jernsund. De tre nordligste teglværker i Broager Gamle Kommune. Og det var Grønland, Island og Jan Mayen. Og de lå helt ude på spidsen. De er alle sammen væk i den her revne. Men vi har de her sten tilbage. Grønland var især kendt for til sidst at lave potter. Lokalt i Grønland er potfabrik. Til allersidst at lave nogle ganske fantastiske urtepotter. Og da vi flyttede hertil for mange år siden, jeg kom her helt som barn også, der var vi altid nede på Grønland og købte urtepotter, når vi var her. Men til sidst måtte de altså også lukke. Så nu er der ikke så mange teglværker tilbage, men til gengæld dem, der er her, de kører så ganske, ganske fortrinligt. Men her kan man se dem alle sammen, som har været her. Så det er en hel tornskov, det er også en af de store kendte teglværker fra tilbage i tiden. Så de er her alle sammen. Og her er så nogle af de forsøg, man gjorde på at lave både tagsten, og især her på Katrins Minde til sidst, man lavede forsøg med drænrør. Og det gik også vældig godt med drænrør, indtil der så kom plastik drænrør. Og så var det faktisk slut for Katrins Minde teglværk. Og så lukkede Katrins Minde teglværk i, jeg tror det var i 68, de lukkede. Og så henlå det sådan i nogle år uden noget. Og så på et tidspunkt blev det så købt op af en, der så ville bruge det lidt som anden farm. Og så endte det til sidst til opbevaring af campingvognen om vinteren. Men da taget så begyndte at styre sammen ned over campingvognene, så var det sådan set også sket. Og så henlå det mere eller mindre som en ruin, indtil Broager Kommune købte det i 86, tror det var, vi købte det. Og så begyndte som et beskæftigelsesprojekt at restaurere det. Og det var dengang, der var rigtig mange ungdomsarbejdsløse. Og der var der faktisk rigtig mange unge, der fik et godt aktiveringsjob herinde, fordi at når de skulle restaurere det, så skulle de jo for eksempel sætte sådan en bjælkær på plads, og det krævede noget håndkraft, og det krævede også noget håndlag at lave de tapninger her og samlinger. Og det var sådan lidt mere prestige over for kæresten eller forældrene eller hvem kammeraterne eller hvem det nu var, og så sige, det er mig, det har hugget den her til, det er mig, det har passet den samling til. Det er mig, der har sat den op. Det er mig, der har lagt de der op derop. I forhold til mange af de andre beskæftigelsesprojekter, man har kørt, hvor man skal gå ud og al respekt for at vedligeholde grønne områder også. Men det er ikke meget præcis i at sige, når man er i beskæftigelsesprojekt, at man har hakket hovedet af en mælkebøt. Der er det mere præcis i at sige, at man har lavet det her. Så det var mange, der fik virkelig et godt job her. Men jeg vil så samtidig sige også, det er også vigtigt, at vi har nogen, der kan vedligeholde det grønne område. Og det er der også stor respekt om, hvis det er et arbejde, man har et fast arbejde. Det er svært, når man skal motivere unge ledige i at hakke mælkebøtter om kul. Men det er også noget, der skal laves. Jo. Men det er altså som sagt herinde. Og så gør vi så det, at vi i maj, så leger vi nogle varmekanoner. Og så inden publikum kommer, så har vi fyret rigtig godt op. Og så kan vi, hvis publikum har lidt tæpper med, det har langt de fleste og en pude til at se på, så kan de godt holde varmen hernede, også i et halvkoldt forårsmåned.
Og så når det så er pause, så går de udenfor, og så får de her udenfor serveret en kaffe på en sådan fedtermag, som er med i prisen. Og det er sådan blevet en tradition, og den stammer tilbage fra teglværksarbejderne og teglværksejerne. Teglværksejerne, de drak kaffepunch med fedtermager, drak kaffepunch, og teglværksarbejderne, de spiste fedtermager. Og det er det, vi så har stået sammen i et desværende traktement hernede. Og det sætter folk utrolig stor pris på. Og mange af de kunstnere, vi har, de kigger sådan lidt skeptisk, når vi serverer en kaffepunch og en fedtermager for den. Men når de har taget den første bi, så kan de godt have en 2-3 fedtermager og en 2-3 kaffepunch også. Og især Benny Andersen, da han var her, har jo vildt begejstret for både kaffepunch og fedtermager. Også så meget, så vi sådan på et tidspunkt måtte sådan, støtte ham lidt, da han skulle i turbussen og køre herfra om aftenen. Det var meget hyggeligt dengang. Det her det er jo så til at lave mursten med, og det her det er en form til at lave mursten. Og som I kan se, så kan man lave to mursten her. Og det er en stryger, det står her, kalder man ham. Og så klasker han ler op i de to huller her, og så tager han den her pinde, så kører han den over her. Og så han laver to mursten. Og så tager han forsigtigt den her form med de to mursten og vipper den op. Og så er murstenen herinde i, og så lægger han dem ud på jorden. Sådan her, på nogle vejer, der er lagt op. Og så slipper han den, og så ligger de og tørrer her i den første tørring. Og så gælder det om, at hvis det så går fra fint vejr til regn, og så kommer og får samlet de her murstenge op, som er næsten tørre, og så får dem lagt ind i tørrelagen. Og det var et job for kvinder og børn. Så snart det så ud til regn, så blev alt kaldt hi, og så skulle reges, hvad reges kan, og så blev det lagt ind på hylder i tørrelagen, og så tørre færdig, indtil så kunne komme ind i ringovnen og blive brændt. Når der så er pause, så kommer alt publikum ud her af døren her, som også er indgangen selvfølgelig. Og så kommer de ud her, og så er Katrines Mindes venner dækket op med bord hernede, hvor man så har smurt op til, jeg tror det er smurt 500-600 fedtermager til de dage, hvor det er fuldt udsolgt. Og kaffekande i stribe hernede er samtidig med, at de brygger mere kaffe derinde. Og så står folk med fra Katrines Mindes venner her med snapsflasker. Og så kommer folk med deres krus, og så hælder man først en snaps ned i, og så kommer det ind og hælder kaffe i, og så tager de to sukkerknalder, og så rører de godt rundt. Og så tager de som regel et helt stykke rugbrød, to stykker med fedt på, og så godt med grovsalt på, og så står de herude, tæt pakket hernede igen. Så derfor håber vi, at corona er væk til maj næste år, så står de tæt pakket her, og så drikker de kaffe samtidig med, at de spiser fedtermager. Åh, jeg ved ikke. Undslå at sige, at hvis det er nogen, der er meget tørstige, eller meget kaffetørstige, så kan man godt få en kop kaffe mere, og det kan du også godt hente, at man kan snakke sig til en enkelt snaps mere ned i. Det tager vi ikke så nøje. Det vigtigste er, at folk de hygger sig og har det godt. Den næste sang, den hedder This Is My Life, også af Kim Larsen. This is my life. So this is my time. Show me the light and I'll go ahead. Give me the wine. Spirit sweet. A little bit of bread. That's all I need. Yeah.
Yeah.
Tak skal I have. Har I noget at drikke? Skål. Yes, det var første kapitel. Kim Larsen,
Den næste overskrift, vi står her, det hedder De bedste fra sættet. Og det er fordi, vi synes, det er de bedste, som vi har med på vores efterhånden rigtig lange sætliste. Vi spiller normalvis, eller ofte spiller vi en 7-8 timer til fester og sådan noget. Så vi har plukket de allerbedste ud her. Den første her, den hedder De første kærester på måden, som er skrevet af TV2. Og jeg var så troede, at vi skulle være de første kærester. Vi bringer nu en helt ekstraordinær udsendelse for at meddele, at DK Syd søger nye unge journalisttalenter til oprustning i 2020. Det fremgår af en pressemeddelelse, hvor DK Syd uddyber, at man som journalist på TV-redaktionen får helt unikke oplevelser og kommer med bag kulisserne, når f.eks. Sønderborg Hus og mejeriet slår dørene op til fest, eller når kanalen skal have kommentarer fra politikere som Margrethe Vestager og Kristin Jensen. Vi stiller nu om til vores proaktive, frivillige journalist, Signe Svane Kryer, som er med live fra Rådhuspladsen i Sønderborg. Signe Svane Kryer, hvorfor har du valgt at være proaktiv frivillig hos DK Syd? Jeg er proaktiv frivillig hos DK Syd, fordi jeg har planer om at søge ind på medievidenskab til sommer. Og DK Syd giver mig mulighed for at prøve kræfter med mediebranchen. Og derudover så har vi det rigtig sjovt samtidig, og jeg får en masse erfaringer og gode oplevelser. Og tak til mig.
hvis du har en journalist i maven, der venter på at komme ud, eller hvis du vil forsøge dig med mediebranchen, så er dette chancen for dig. Du bliver en del af et socialt, engageret, professionelt og loyalt hold, hvor vi alle løfter i flok, og du får professionel sparring og chancen for at komme på regionalt og landsdækkende tv. Kunne du tænke dig at høre mere, så kontakt DK Syd igennem vores hjemmeside dksyd.dk eller kig ind forbi redaktionen på Store Rådhusgade 9A, afslutter DK Syd i deres pressemeddelelse.